Hej venner, jeg er taget til Marokko i det nordlige Afrika. Det grænser op til Middelhavet i nord og Atlanterhavet i vest. Og så ligger Algeriet og Sahara-ørkenen inde øst for landet. Og ned i den landet, der løber Atlasbjergene, som er skabt på baggrund af den destruktive pladerand, som opstår, når Afrika bevæger sig ind i den eurasiske plade nordpå. Jeg skal lige passe på, at jeg ikke bliver kørt ned her. Landet her er tørt og varmt for det meste, afhængig af hvor man er. Oppe i bjergene er der jo køligere selvfølgelig, fordi vi bevæger os ud i atmosfæren, altså længere oppe i bjergene. Og der falder også lidt mere nedbør. Men hernede i lavlandet, der er der tørt og varmt i forhold til i Danmark. Og det er klimaet netop, jeg vil tale om. Temperaturen, den høje temperatur i Marokko, stammer jo fra, at her der har vi en højere indstrålingsvinkel, end vi har i Danmark. Det kan man jo se ved, at solen, så vi filmer opad her, ikke? At solen den står højere på himlen midt på dagen, samme tidspunkt på året som i Danmark. Og hvis der man kigger ned, så kan man se det ved, at den skygge, den er ikke så lang, som den vil være i Danmark på samme tidspunkt for året og samme tidspunkt. Og den store indstrålingsvinkel, det betyder, at der simpelthen kommer, at jordens overflade bliver ramt, har en højere koncentration af energi fra solens stråler. Det vil sige, at hver kvadratmeter modtager mere energi fra solen end længere op nordpå. Det er altså det, der gør, at temperaturen er højere her i Marokko. Og så er der det med nedbøren. Nedbøren i Marokko er lavere, end den er i Danmark. Her hvor jeg er, der modtager de ca. 300 mm regn om året, og i Danmark der får vi et sted mellem 600 og 900 mm om året. Og nu kommer jeg lige ind i skyggen, det var dejligt. Årsagen til det, den skal vi egentlig finde ved at kigge på cirkulationsmodellen, eller det globale vindsystem. Og for helt at forstå, hvor jeg skal hen, det, så skal vi faktisk bevæge os syd for, hvor jeg er lige nu. Man skal ned i troperne, jeg er jo i subtroperne, så skal man altså bevæge sig ned i troperne, ned omkring ITK, den intertropiske konvergenszone, som bevæger sig hen over ækvator i løbet af året. Altså i vores sommerhalvår, der ligger det nord for ækvator, og i vores vinterhalvår, der ligger det syd for ækvator. Ved ITK, der har vi jo en endnu højere indstrålingsvinkel, end vi har her. Og det betyder altså, at det er endnu varmere. Jordoverfladen er endnu varmere, og der sker derfor en meget, meget stor fordampning. Derudover så bliver luften jo opvarmet hen over jordoverfladen og stiger til vands. Det gør den, fordi at luftmolekylerne, når de bliver opvarmet, så skubber de ligesom hinanden lidt væk. Lad os sige, at vi har en kubikmeter luft, så der er altså færre luftmolekyler i den, når luften er varm, end hvis den var køligere. Og det betyder simpelthen, at densiteten i den her kubikmeter, den falder, massefylden falder, og luften vil stige til værs. Når luften stiger til værs, sker der forskellige ting. Dels så falder temperaturen, jo længere vi kommer ud i atmosfæren, og det vil sige, at luften vil lige så stille blive afkølet. Kigger vi så på mætningskurven, eller det her diagram, vi kender over mætningskurven, så vil vi også kunne se, at vi bevæger os tættere på mætningskurven, og på et tidspunkt rammer vi mætningskurven. Når vi rammer mætningskurven, sker der en fortætning eller en kondensation, og der vil blive dannet skyer op i luften. På det punkt eller i den højde, hvor luften er kommet til, når den rammer mætningskurven.
Hvis opstigningen af luft fortsætter, jamen, så vil luften jo bevæge sig langs med mætningskurven, og der vil lige så stille blive kondenseret mere og mere vanddamp, så skyen til sidst bliver så mættet, at det vil begynde at regne. Det er også derfor, vi ser kraftig regn omkring ITK, som jo er en humid zone, hvor man har et overskud af nedbør. Efterhånden så vil opstigning af luft stoppe, og luften vil bevæge sig ud til alle sider. Den nu afkølede luft, den vil så blive tungere, fordi der simpelthen er flere luftmolekyler per kubikmeter. Og på et tidspunkt vil den falde ned, og det gør den lige præcis i det område her, hvor jeg er, i det der hedder det subtropiske højtryksbælte. De subtropiske højtryksbælter findes på begge sider af ITK, altså nord for og syd for. Jeg er altså det nordlige subtropiske højtryksbælte. Og det er et højtryk, fordi jeg jo får en masse luft ned i hovedet, som kommer fra højt op i atmosfæren. Og her der er tørt, fordi her sker der jo det modsatte af hvad der skete nede ved ITK. Her der bevæger luften sig jo tættere på jorden, det vil sige at temperaturen stiger hele tiden. Kigger vi igen i diagrammet over med mætningskurven i, jamen så bevæger vi os til højre langs x-aksen, altså længere og længere væk fra mætningskurven. Og der vil derfor ikke ske en kondensation. Der vil ikke opstå skyer, og der vil ikke være nedbør. Og det er simpelthen årsagen til, at vi har mindre nedbør her end i Danmark. Så man kan sige, at klimaet her, hvor jeg er i Marokko og i det subtropiske højtryksbælte, er altså varmt og tørt. Det har betydning for, hvordan man lever i området. For eksempel, hvis man kigger på de gader her, som jeg har gået langs med, så er de relativt smalle. Der kan kun køre motorcykler og knallerter. Der kan ikke køre nogen biler. Og bygningerne, de er sådan en 2-3, nogle gange 4 etager høje. Det betyder, at når man kigger ned langs sådan en gade her, så vil noget af gaden være i skygge, og noget vil være i sol, uanset hvad tidspunkt på dagen det er. Og derfor kan man altid finde skygge. Hvis jeg for eksempel som nu er ude i solen, så kan jeg mærke, at det er betydeligt varmere, end hvis det er, at jeg går ind i skyggen her på den anden side af gaden. Så jeg finder simpelthen en friskhed herinde på den ene side af gaden i forhold til den anden, når jeg går herud i skyggen. En anden ting, man kan se i byen her, det er, at den er okkerfarvet. Det vil sige, at den er sådan rosa eller pink. Skal vi lige se, nu er der lige et område her, der er ødelagt på grund af jordskælvet for et par år siden. Det går ikke så hurtigt med at få bygget byen op igen, fordi Marokko er jo ikke et rigt land ligesom i Danmark. Det gælder ikke helt et udviklingsland, måske et mellemindkomstland, ikke? Men genopbygningen foregår ret langsomt i mellemindkomst og ulande. Så der er stadigvæk store ødelæggelser efter jordskælvet for et par år siden. Men det var de her bygninger, de her okkerfarvede bygninger. Og de er okkerfarvede, fordi at de er bygget af adobe sten, altså en form for mursten, som består af det ler, den jord, man kan grave op rundt om byen. Den her okkerfarvede ler, det stammer sådan set af, at jorden har været udsat for forvitring og erosion igennem mange år, og jernoxider i jorden har farvet jorden rød. Og faktisk er det sådan, at rigtig mange byer, ældre byer i området, er den samme okkerfarvede Det her klima, som de har her, påvirker jorden på på andre måder end bare at farve den rød. Det har faktisk også bevirket, at landbrugsjordene hernede i det subtropiske højtryksbælte er mindre frugtbare end det vi har hjemme i Danmark. Det kommer sig af, at vind og nedbør en gang imellem, når der falder nedbør, så falder det
ofte med en højere intensitet, altså der falder mere nedbør på den samme tidsperiode, end vi ser i Danmark. Og det skyller simpelthen humusstoffer, organisk materiale og de små sedimenter som silt og ler væk fra jordens overflade. Og det er jo nogle af de ting, der skal bidrage med næringsstoffer til jordene. Det vil sige, at jordene hernede har simpelthen færre næringsstoffer og derfor ikke lige så frugtbare som hjemme i Danmark. Og det har selvfølgelig en betydning for, hvor meget og hvad man kan dyrke i jordene i Marokko.